Hej, mit navn det er Lucas Lynggaard Tønnesen, og i dag der skal jeg faktisk viske. Det havde jeg fuldstændig glemt, lige da vi gik i gang med den optagelse. Jeg skal i dag lave en ASMR-video til jer derude. Jeg har aldrig prøvet det før, men jeg ved faktisk ikke, hvad det var. Så da jeg fik at vide, at jeg skulle lave det, så var jeg lige noget research, og det var bare sådan noget for, man visker rundt omkring. Så super, fordi vi er kommet i julestemning. Og Fungerer det? Sådan. Så vi er kommet i julestemning, og her i julen, det kan være lidt stressende, fordi man er på arbejde, og så glemmer man lige pludselig, og så er det lige pludselig den 24. december. Og så har man glemt at købe gaver, og det er pissirriterende. Den er jeg glad for. Nej, hvad sagde den? Jeg prøver at tegne noget.
chokolade, kan jeg ikke lide chokolade. Det er julekalender chokolade. 10 kroner netto. Men hvor fanden? Jeg har en dinosaur. Det er faktisk den, jeg tegnede i The Rain. Hvis I ikke har set The Rain, så kan I på Netflix og se den. Den er ret god. Den danser. Hvis I ikke har set den. Dinosaur. Ham sætter vi her. Nu vil jeg prøve at åbne den her bog. Den her bog har en masse salmer, som vi synger i Danmark. Engledaler ned i skyv. Hed de flyver med paradisgrønt, hvor de ser, hvad Gud er gønt. Lønlig i blandt os de går. Lønlig i blandt os de går. Right.